Det vi ser her er produktet af to flerledede størrelser. Når der er to parenteser, som sidder tæt på hinanden, så er der uden at få et lille bitte gangetegn. Så det vi skal have gjort, det er, at vi skal have ganget ud i de to parenteser. Og det er lidt det samme, som hvis nu vi bare havde et tal, der stod uden for parentesen og skulle gange ind. Men man skal først gange de første led i hver med hinanden, det er step 1. Så ganger man med andet led. Og bagefter, så skal man gange andet led med første led. Og det er step 3, og det sidste led med det sidste led. Så den hedder 2x gange 3x, og x gange x giver x i anden. Så skriver jeg lige her. Og 2 gange 3, det giver 6. 2x gange minus 1, det giver minus 2x. 2 gange 3x, det giver 6x, positiv. Og 2 gange minus 1, jamen det giver jo så minus 2. Så skal vi have samlet alt det, der ligner hinanden, så det vil sige, de her kan vi lige samle sammen. Så skriver jeg først 6x i anden, for der er ikke andre, der ligner den. Minus 2x plus 6x giver 4x. Og der er ikke andet, der ligner det alene tal, så den hedder bare minus 2. Og så kan vi ikke reducere den mere, og så er vi faktisk færdige med at løse den her toledede størrelse. Man kan løse sådan en toledet størrelse også ved hjælp af sin kort. Det kræver bare, at man har nogen med parenteser på. Så vi starter med at lægge den første parentes op, og jeg håber, at I kan se det. Det bliver lidt småt. Så skriver jeg 2x på det første. Den er positiv. Grøn baggrund. Den næste er også positiv. Så skriver 2. Jeg lægger den op lige ved siden af her. Så kommer der en parentes mere her. Den hedder 3x. På en grøn baggrund. Og det sidste 1 på en rød baggrund. Nu har vi lagt de forskellige kort op. Og nu hedder den så igen første, anden omgang, tredje omgang og fjerde omgang. 2x gange 3x, det giver 6x i anden, fordi x gange x giver x i anden. Det er to grønne kort, så det bliver positivt. 2x gange minus 1, det giver jo minus, undskyld, det skal jeg ikke skrive, så giver 2x, fordi den røde baggrund fortæller os, at det er minus. 2 gange 3x, det giver jo 6x, to grønne baggrunde giver grøn. Og 2 gange 1, det giver jo 2, og det er en rød baggrund, fordi rød gange grøn, det giver rød. Og nu er vi faktisk færdige med at gange ud, så nu fjerner jeg lige det her nederst. Og så prøver vi lige at kigge på, om er der noget, der ligner hinanden. Det der, det er lidt for sig selv, der er ikke andre, der har det ligesom den. Det her er også lidt for sig selv, men herinde er der noget, vi kan samle. 6x minus 2x, det giver 4x, og der er flest af de positive, så derfor bliver den lagt op på den måde. Og så er svaret faktisk 6x i anden plus 4x minus 2.